Hallo, iedereen. Dat is wij hebben een Gavin en Lizzie van LA. Hi. Iedereen, daar hebben we zullen maar vallen. We doen een jaske leer hen een snack dansk. What? Isbafel. Isbafel. Ja. Yeah. Volk op mijn vloer. Volk op mijn vloer. Ja, elsker dig. Ja, elsker dig. That's good. Tak for mel. Say it again. Tak for mel. Tak for mel. Tak for mel. God mel. Wie en beste. Wie en beste. That sounds really funny. Say it again. Wie en beste. Jeg bare gerne have en sige en beste. Knæbgiffel. Knæbgiffel. Værmølle. Værmølle. Jeg har en bil, og den er grå. Jeg har en bil, lidt af grå. You're good, actually. Really? Yeah. I was saying you have a car and it's grey. Oh. Jeg laver YouTube-videoer. What? Jeg laver. Laver. YouTube. YouTube? Video. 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 Perfect! Så tak fordi I gad at se videoen. Det synes det var lidt sjovt at lave med en af mine amerikanske venner herovre. Og så når hun ikke forstår, hvad jeg siger lige nu, så er det jo bare fedt. Thanks for joining! Woo! Så hvis I har lyst til at se Lucias videoer, og I forstår engelsk, så linker jeg til hendes videoer og hendes kanal lige hernede. Så I kan gå ind og subscribe til hende. Hej!